You're looking sharp, you're looking good, you've come so far. And we know how to make the most of who you are. Father to son, it's what we've always done. To let the best a man can get, to let the best a man can get. On so many faces, it's plain to see. We give you all we have to give, for all a man can be. Where the race is run, you're the champion. To let the best a man can get, to let the best a man can get. Omkring, hvad får vi ud af det i dag som styrelse, at arbejde på den her måde? Jamen, altså, når vi nu ser på alt det, vi er lykkedes med at producere og dagens gang, som vi har oplevet, så må man jo sige, at det er jo en fantastisk sejr for vores evne til at arbejde sammen i team. Det vi har præsteret i dag, som jeg oplever det, der har virkelig været aktivitet fra første sekund, hurtigt at sætte sig ind i opgaven, tænke sig om at få en hel masse til at lykkes og bruge hinandens ressourcer på den bedste måde. Og jeg vil sige, for mit vedkommende sidste år, der kom det i hvert fald i bladet, at jeg lidt nødtvunget sagde, at jeg elsker medarbejderne i udlændingsservice. Men jeg må sige det igen. Jeg elsker medarbejderne i udlændingsservice.